Hallo YouTube. I dag er det en anbefaling af et spil. Og det er det her, det drejer sig om. Det er præcis det der. Diablo 3. Et mega fedt spil. Altså, jeg vil så gerne have det, at jeg købte i dag. I stedet for at købe det i morgen, fordi hvis jeg købte det i morgen i GameStop, nej, i Fona, koster det kun 370 eller 379 eller et eller andet. Jeg ved det ikke helt, men jeg vil så gerne have det, at jeg købte. Jeg købte for 450, købte det sandt. Og jeg vil sige, altså det er penge værd. Klokken er omkring 22, omkring 11. Jeg startede ved en 10 over 10 måske, og jeg er i level 7. Og første gang jeg prøver det, det kan godt være, at jeg aldrig tænker, det er jo ikke så svært at komme i level 7 i Diablo. Ja, det er ret i, det er ikke så svært, men altså, det er bare lidt, jeg synes bare det er fedt. Og så også lidt, at den grund til, at jeg ikke har lavet så mange hits. Nej, jo. Det er bare, man kunne godt misforstå den hits. Ja. Videoer. Men det er fordi, jeg har været på Mallorca, så derfor er der ikke kommet noget ud. Men nu kommer der jo en igen, så det er jo bare dejligt. Men det her, det var anbefalingen af det der spil. Så håber I, nej, tak fordi I så med, og hvis I vil, så må I da like, og hvis I vil også, må I selvfølgelig også godt stoppe. Så hej YouTube.